us, and I'll keep it. Hvis vi alle synes, der er uafgjort i den, ja, så er det strafsparkkonkurrence. Ja. Og taberen skal have koldt vand ud af sig, og det er oktober måned, og det regner pisse. En lille smule. Og det blæser helt vildt. Ja, det er pisse koldt. Kold. Vi starter ud med crossbar. Første skud, Anders. Første skud. Ja, tak. Ja, tak! Jeg kommer altid til at... Ja, tak! Ved du hvad, så lader jeg bare en baglæn. Du henter. Du henter. Hvorfor styrer jeg alt over? Og den er så ren, at den kommer tilbage. Og jeg er 1-0 til mig. Han skal ramme. Ellers vinder jeg denne her channel. Vi skal videre til straffe. Let's go. Så er det straffe. Straffe. Og vi står sten, saks, papir, vand, der starter med at stå på mål. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Fuck, han står der i mål. Hva? Han står der i mål. Han står der i mål, så det er ganske mærke, jeg skyder. Det er på den samme. Er I klar? Fuck, jeg er dårlig til at stå på mål. Hvor er det turin? Hvor er det lidt godt! Fuck! Fuck, min knæ! Tog til ham, han også et skud mere. Okay, han scorede 3 ud af 3. Og jeg scorede 1 ud af 2. Fordi han har 1 foran mig. Vi skal score. Hun er bare, hun skubber. Ja. Så jeg kan godt tage den. Hvor er det ringe skudt? Skal jeg bare score, så har jeg vundet. Hvad du crush bare? Jeg lader den stå lige. Er du klar? Ja. Så score nu, så har jeg vundet. Ja, så er der en deci tilbage. Ja, og det er deci penalty, så ja. Bare lad os komme i gang. Jeg får altid fucking kvalme, når jeg drejer rundt. Okay, lad os komme i gang. Jeg bestemmer, jeg vandt challenge. Du starter i mål. Lige for en kamera. Klar? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nej, det er 7, 8, 9, 10, så skal jeg stå mål. Kom, du må ikke stå for lidt.
Okay, mit andet forsøg. Klar. Gange. Og han har vundet en disciplin. Og vi har stået en lige, det er det sidste disciplin. Så vi afgør det med en penalty, hvis jeg vil den her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, det vil sige, at jeg skal skumme min og tage hans. Men det gør han ikke. Okay. Så gør jeg det. Okay, jeg skal score den nu. For ellers, så er du vundet. Bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvor er bolden? Den er der. Ja. 20 minutes late. Hvor er det vigtigt? Prøv lige til at se, hvad han laver. Hvad laver taberen? Hvad laver taberen? Ingen kommentar. Men ja, jeg vandt. Så det... Han ligger der. Så ja, det er rigtig fedt. Men ja... Det der, det var også nærlig så rundt. Nu skal han... Det er sådan nogle fæsende nu. Han skal vand nu også. Det er sådan nogle fucking fæsende. Han... ja, nu skal jeg vand ud over mig. Så det er fucking dårligt. Lort. Men sådan er det. Jeg har det dårligt. Men det bliver faktisk dejligt med en koldt vand. På vej hjem. Jeg har da heldigvis til. Jeg skal have koldt vand i hovedet. Altså, det er så meget, jeg skal brække mig. Sådan er det jo. Jeg synes, det er fedt nok. Nå, fucking. Altså, fucking. Det er fedt nok, det bliver, at det bliver fucking koldt. At du skal skrive bare mave, altså. Yeah. Fucking man! Jeg har det stadigvæk af lort til. Huset er lige foran os. Ja, det er det faktisk. Så so, yes. For helvede. Men ja. Jo, men det bliver lort. Vi ses, når han bliver våd. Kæft. Nu kommer hans straf. Let's go. Fuck. Det er lort det her, mand. Fuck, det er dårligt. Fanden ikke rømmer af. Farvel og tak for i dag.